Halløj derude. Velkommen til endnu en magisk mandagslive her hos By Soul. Mit navn er Mette, og det er mig, der er indehaver af mentorvirksomheden By Soul, hvor jeg guider selvstændige iværksættere, coaches, psykologer, healere til at stå stærkt i sig selv og skabe en stærk forretning, som vi nyder at drive. Hvad skal vi med succes? Hvad skal vi med økonomisk succes, hvis ikke vi trives i vores virksomhed? Så for mig er succes alfa og omega, at vi trives herinde. At vi har et fedt og rigt og velfungerende liv herinde, hvor vi virkelig er i trivsel. Det jeg ser og oplever er jo rigtig ofte, at når vi trives herinde, når vi har den indre glæde, når vi har den indre frihed, når vi har den indre styrke og den indre kærlighed, så følger tingene tit med i vores forretning. Og det er jo selvfølgelig noget af det, vi skal snakke en lille smule mere om i dagens session. Der begynder at hoppe et par skønne live-folk på. Godmorgen til jer. Godmorgen Ali, godmorgen Gitte, godmorgen Annette. Vil I lige, godmorgen Helle, vil I fortælle mig om lyd, hvor det hele fungerer? Godmorgen Karina. Ja, fedt. Og tillykke med dit gennembrud, som jeg lige nåede at se her på Facebook. Du har gang i alt muligt spændende. Det bliver fedt. Der er et eller andet, der er mystisk, fordi det ser ud som om lige her, at der er 2 mennesker, der ser med. Men jeg kan jo se på jer, der skriver, at I er mange flere. Men pyt med det. Facebook gør sine Facebook-ting, og vi satser på, at det fungerer. Hvis I kan høre mig, så er jeg glad og tilfreds. Jeg har lige en morgentåre her. Fedt, Gitte. Tak. Velkommen til. Godmorgen, Berit. Jeg tænker, at vi lige giver live-folket lige et halvt minut mere til at hoppe på. Og imens I hopper på, så vil jeg jo også lige fortælle jer, at i slutningen af sessionen skal vi have trukket en vinder af en halv times clairvoyance. Og det er jo noget af det, jeg nyder rigtig meget. Jeg har jo haft allerede nu 2 fantastiske sessioner med vindere. Karina for eksempel, og skønne Emilie. Og det har bare været fedt. Jeg glæder mig til endnu en. Det er noget af det, jeg kan mærke, jeg gerne vil til at gøre noget mere af, fordi det er sjovt, og det er legende, og det er transformerende, og det er bare fedt. Godmorgen, Lisbeth. Lad os komme til dagens emne. Fordi noget af det, jeg kan mærke, at vi skal snakke i dag, det er det her med, hvorfor er det lige, at det for nogen er så svært at få skabt den her forretning, som kommer til at fungere, som kommer til at køre sådan, som vi gerne vil have det, sådan som vi drømmer om. Og det er jo klart, at det at skabe forretning er jo noget, som i hvert fald, det er min erfaring, bygger sig op over tid. Og det er jo her, hvor jeg mega godt kan lide at drage de her paralleller til det at være kunstner, som jo er noget, jeg har været hele mit liv. Jeg startede med at tegne og male, da jeg var 4-5 år gammel. Jeg har gjort det altid skabt, kreeret, malet, ler, glas, tegninger, akvarel, blyant, whatever. Stik mig et eller andet, så jeg kan få lov at skabe noget. Og det, der sådan er blevet så tydeligt for mig hen ad vejen, er, hvordan jeg kan trække paralleller til det med at skabe forretning. Fordi det er på samme måde det her modellerbare, kreative energi, jeg har trukket ind over her. Jeg tror, det er det, der er så vigtigt for mig at få ud til alle jer, der sidder og kigger med. Og også at få gjort endnu tydeligere over for mig selv. Fordi når vi skaber en forretning, så kan vi gøre det på så mange måder. Vi kan gøre det sådan by the book, hvor okay, jeg får lavet hjemmeside, jeg får styr på SEO, jeg får lavet funnels, jeg får nogen til at hjælpe mig med mit visuelle udtryk. Vi kan gøre tingene sådan, som nogle ydre, faktorer fortæller os, at vi skal gøre. Vi kan gøre det på måder, som er meget automatiseret, som er meget skemalagte. Og det kan fungere rigtig godt for nogen. Det er ikke det, jeg underviser i, fordi det er ikke det, der matcher mig. For mig bliver det lidt dødt,
i energien og skulle gøre det sådan. For mig mister jeg det her levende, modellerbare, legende, sjove udtryk i det. Så det jeg sådan taler ind i, og det jeg underviser i, det er jo netop det her med at skabe en forretning, som ikke er skabt, fordi nogle andre her, du skal gøre sådan, og så skal du gøre sådan, og så skal du gøre sådan, og så det kan være rigtig fint, især i opstartsfasen, at få noget guidning og noget vejledning på nogle af de her ting, fordi en ting er at være rigtig dygtig til noget. have et håndværk, være en dygtig healer, være en dygtig behandler, være en dygtig mentor, være en dygtig coach, være en dygtig psykolog. Det betyder bestemt ikke, at vi også er dygtige til at drive forretning. Fordi det er faktisk lidt to forskellige ting. Det at være dygtig til at drive forretning er noget helt andet end at være dygtig til sit håndværk. Og jeg møder mange mennesker, som lidt utopisk starter forretning og tænker, det er jo fint nok, jeg er jo sindssygt dygtig til her, så det finder folk jo ud af, at jeg er, og så kommer de. Ja, den metode kan vi godt bruge. Vi kan sagtens bruge den her fra mund til mund metode, og vi kan sagtens skabe en forretning, som kommer til at køre godt. Det kommer bare til at tage lang tid, hvis vi kun satser på fra mund til mund metoden. Og det er jo her, hvor, kan man sige, er vi ikke så glade for at være synlige, så vil vi typisk vælge den strategi, hvor jeg skal ikke ud og sælge mig selv. Jeg skal ikke ud og markedsføre. Jeg har min hjemmeside, og det er fint, og så kommer folk ligesom, fordi de er blevet anbefalet mig. Vi kan sagtens drive forretning sådan, hvis vi er meget tålmodige, og hvis vi har en rigtig god opsparet startkapital, så vi ligesom har råd til at køre vores forretning meget stille i gang. Er vi ikke her, så er det super vigtigt at være opmærksom på, ikke at komme til at sidde og putte sig med sine fantastiske gaver, med sit fantastiske håndværk, i sådan en lidt utopisk illusion om, at det er nok bare at være dygtig til det, du gør. Fordi det er det ikke. Hvis du vil bygge en succesfuld forretning, så er der, som jeg ser det, er der to ting, der er vigtige. Den ene ting er, at du virkelig er dygtig til dit håndværk. Fordi det er klart, kvalitet er vigtig. Det er vigtigt, at vi kan levere en vare, en ydelse, et produkt af en høj kvalitet. Og så er det også rigtig vigtigt, at vi bliver dygtige til at markedsføre og sælge. Altså i det materiale, vi har ud at være synligt. Få fremstillet den værdi, vores ydelse eller produkt har. Og her ser jeg mange selvstændige behandlere, healer og coaches, som kommer til at få lidt problemer. Fordi vi har nogle traumer, vi har nogle skygger, vi har nogle issues, vi skal have ryddet op i her. Vi har noget jantelov, vi også alle sammen kollektivt er opdraget ind i, som er det her med, at jeg skal heller ikke fremstå sådan som for meget. Vi vil også gerne bevare den her sådan lidt pleasende, behagende, ydmyge position. Vi skal heller ikke være den der, mange af os har måske nogle oplevelser med i bagagen af de her, for mange lidt irriterende måder at møde en sælger på, hvor det bliver sådan nærmest proppet ned i halsen på en. Man bliver ringet op i tide og utide af nogen fra et eller andet forsikringsselskab, der vil sælge en forsikringer midt i aftensmaden eller lørdag formiddag. Og det kan jeg godt forstå, og det er jo også vigtigt at finde en balance. Men hvis det er sådan, vi har det med at skulle sælge og markedsføre, så er det også vigtigt, at vi tager ansvar for at rydde op i det. Og at vi tager ansvar for, jeg har faktisk den her ydelse, der har værdi. Du skal jo huske, at når du har skabt noget, når du ønsker at skabe en forretning, så er det jo ikke en forretning, der kun eksisterer for din skyld. Selvfølgelig eksisterer din forretning også for din skyld, for at du kan gøre det, du synes er allermest fedt i hele verden. Og for at du kan få lov at tjene penge på at gøre det, du synes, der er allermest fedt i hele verden. Men det, du skal huske på, er, at det er fedt for dig, det, at det betyder en økonomisk gevinst for dig,
udelukker ikke, at det også er et kæmpe win for de mennesker, der kommer ind i din forretning. For de mennesker, der faktisk får den guidning, eller den ydelse, eller det produkt, som du sælger i din forretning. Og det er her, jeg oplever mange af dem, som er spirituelt orienterede, har en for, så bruge ordet, selvudslet, for ydmyg façon, fordi vi har lært i de her spirituelle kredse, at jeg skal heller ikke være for meget, jeg skal være det her blide, love, light, du kommer bare, hvis det føles okay for dig. Der kan godt være denne her tone, og den er fin, og den er blid, og den er mild, og den er lækker. Men det der nogle gange, som jeg ser det, når vi skal være gode til at drive forretning også, kan mangle, det er, at vi træder mere ind i en tydelighed omkring værdien af det produkt, vi har skabt. Værdien, som vi skal have formidlet ud til alle de her fantastiske mennesker, som faktisk sidder og ikke bliver prakket noget på. Fordi det er jo, kan man sige, de gamle forestillinger, vi kan have omkring det her med at sælge, det er det, vi ikke har lyst til at være. Vi har ikke lyst til at være den der sælger, der tager vores produkt og stopper det ned i halsen på nogen. Og der er heller ikke nogen, der har lyst til at blive solgt til på den måde. Men omvendt sidder du med et fantastisk produkt, en fantastisk ydelse, nogle vidunderlige magiske evner, som faktisk kan guide, hjælpe andre mennesker big time med nogle ting, som de har svært ved, med nogle områder, hvor de er gået i stå, så er du også nødt til at få formidlet ud til dem, at det er det, du kan, og at det er det, du gør, på en måde, som er tydelig, som ikke er for vag, som ikke er for, undskyld, jeg er her-agtigt. Kan I følge mig? Og hvad vækker mine ord i jer? Hvad vækker mine ord her i jer? Så noget af det, der er 3 ting, jeg gerne lige vil gøre meget tydeligt i denne her session. Det er tydeligheden af værdien i det produkt, du har. De produkter, du har. At du får gjort værdien af det, du har skabt tydelig. Og så selvfølgelig synligheden af retning. Folk er nødt til at vide, at du er der. Folk er nødt til at vide, hvem du er. Folk er nødt til at vide, hvad det er, du leverer. Hvad det er, du kan guide og hjælpe med, for at de overhovedet kan finde dig. Og det er her, hvor modet og bevidstheden, som er de næste 2 super vigtige faktorer, kommer ind i billedet. Bevidstheden, som er det, jeg kalder den her forbindelse, vi har til vores sjæl. Vores intuition, kan vi også kalde det. Bevidstheden om eksistensen på det sjælelige plan. Bevidstheden om, at der er mere mellem himmel og jord. Dit niveau af bevidsthed er vigtig. Din evne til at lade dig styre, lade dig guide af din intuition, er vigtig for det, du har at levere til den her verden. Fordi når vi lader os guide intuitivt, så vil det, vi leverer til den her verden, altid være til vores favør, til andres favør og til hele verdens favør. Så vil det være triple win. Win for dig, win for dem, du leverer til, og win for verden. Det er her, vi navigerer intuitivt i vores forretning. Når vi navigerer intuitivt i vores forretning, så er vi ikke så meget ude og lade os styre af de her forudskabte skabeloner. Så lader vi os styre langt mere indenfra. Og det er en anden måde at operere på, det er en anden måde at drive forretning på, det er en anden måde at leve på, det er et helt andet styresystem. Man kan sige, at i den gamle måde, der er stadigvæk mange, der gør det, så jeg kan ikke på den måde kalde det den gamle måde. For mig er det den gamle måde, fordi jeg er trådt ud af den. Jeg har egentlig aldrig været trådt helt ind i den. Jeg havde måske lige en stortog ind i nogle ting, for lige at få en smagsprøve på, hvad er det, vi har med at gøre her, for så at finde ud af, nej, det er ikke sådan lige det, jeg skal. Så man kan sige, at den gamle måde at drive forretning på er meget udefra styret. Her har vi nogle andre, der fortæller os, hvordan det er smart at gøre tingene, hvornår vi skal gøre hvad.
Vi får lavet strategier, vi får lavet måske 5-årsplaner, vi får lavet forløb, der måske ligger i en plan, der går flere år frem. Og det kan føles enormt dejligt. Det kan føles enormt trygt, for så har vi ligesom styr på det. Og ego kan godt lide, at vi har styr på det. Ego kan godt lide af at have kontrol. Det er noget af det, vi er nødt til at træde ud af, hvis vi vil lære at operere meget mere fra vores sjæl. Fordi når vi opererer meget mere fra vores sjæl, så opererer vi intuitivt. Så opererer vi fra, hvad er det, der bliver kaldet på fra mig lige nu? Hvad er det, jeg skal træde ind i og levere til den her verden lige nu? Og det kan godt være, at der står én ting på sedlen. Det kan godt være, at der står én ting på 5-årsplanen. Men hvis din intuition og din sjæl kalder dig til at levere noget helt andet, så er spørgsmålet, er du så villig, og er du så modig nok til at træde ud af planen og gå med din intuition? Og her er vi fremme ved det sidste punkt, som er super vigtigt, hvis vi vil drive en succesfuld forretning med sjæl. Vi kan drive en succesfuld forretning, hvor sjælen ikke fylder så meget, så er vi mere over at lade os guide af de her planer og funnels og skemaer. Det kan sagtens lade sig gøre. Det ser jeg selvfølgelig lykkes for folk. Noget af det, jeg også ser, når vi driver forretning herfra, det er, at vi nemt kan komme til at miste os selv i det. At vi godt kan komme til egentlig at skabe en virksomhed, som bliver skabt så meget af ydre faktorer, at vi kommer til at miste os selv i at drive virksomhed på den måde. Det kommer vi ikke til, når vi driver den fra sjæl. For når vi driver den fra sjæl, så skaber vi hele tiden indefra. Så skaber vi hele tiden den her bevægelse, der er fra vores essens, fra vores mest powerful, kærlige del, som er sjælsenergien. Så er vi så meget hjemme i os selv og skaber derfra, så vores forretning hele tiden flytter sig og tilpasser sig. Både vores sjælelige vækst, vores sjælelige gaver, vores bevidsthedsudvidelse, og selvfølgelig også vores fysiske behov, de menneskelige behov, vi har. Så det kan godt være, at det til en start er en større omlægning at lære at drive forretning på den her måde. Det kan godt være, at det tager lidt tid at komme i gang med at drive forretning på den her måde, fordi det kræver, at vi fuldt og helt skifter styresystem fra at være styret af ydre faktorer til at være styret indenfra. Til virkelig at være funderet og rodfæstet i vores egen krop, til virkelig at mærke vores intuition og mærke vores sjæl og mærke, hvad det er, der bliver kaldet på igennem os, fra os. Den sidste faktor, der så er vigtig her, det er modet. Først er det jo modet til at gå med det, intuitionen kalder på. Og især at gå mod det, vi måske har lært. Og sige farvel til noget af det, vi troede, vi skulle. Sige farvel til noget af det, vi havde planlagt. For at gå med det, vi kan mærke, der bliver kaldet på fra os i stedet for. Men også mod til at træde ud af denne her lyst, som jeg ved, at mange spirituelle mennesker kan have, hvor det føles mest trygt, at jeg bare lige sidder her i min lille hule, i min lille komfortzone, og får kunder ved mund-til-mund-metoden. For kunder ved lige at være en lille smule synlig en gang imellem, eller dem, der lige finder mig på min hjemmeside. Så man kan sige, her kræver det jo virkelig noget, at vi går ind og får fat i vores mod. For frygten vil følge med hele vejen igennem. Mod er ikke noget, vi kan sætte os ned og vente på. Vi kan ikke sætte os ned og vente på, at vi bliver modige nok til at være synlige. Og ikke bare være synlige. For det er ikke nok bare at være synlig. Ikke i dag. Der er så meget fnid og fnader ude på SoMe og ude i verden. Det er ikke nok, at du bare er synlig. Det, der bliver kaldet på lige nu, er, at du er synlig som dig. Er, at du tør tale. Din autentiske stemme er, at du tør at lade din sjæl trænge igennem med dine ord og i din energi og i det, du gør. Og det kræver mod. Fordi det vil konfrontere dig med en eventuel gammel pleaserrolle. Du vil blive konfronteret i din lyst til at behage.
Du vil blive konfronteret med din lyst til at være tryg. Du vil blive konfronteret med din frygt for vrede eller afvisning. Der er rigtig, rigtig mange af de her ting, der bliver trigget, når vi skal til at ud og ikke være synlige, men være synlige som den vi er. Med vores ægte, autentiske stemmer. Med vores ægte, autentiske, magiske bidrag til den her verden. Vi vil få nogen over snuden. Der vil være mennesker, der vil forlade dig. Der vil være mennesker, der vil unfollow dig på de sociale medier. Der vil være mennesker, der vil afmelde sig i dit nyhedsbrev. Der vil være mennesker, der vil kommentere ikke negativt, men du vil trigge nogen, når du taler med din stemme. Du vil trigge nogen. Der vil være mennesker, der bliver provokeret af, at du bevæger dig så frit. Der vil være mennesker, som begrænser sig selv så meget, der slet ikke kan holde ud at kigge på dig. Fordi du trigger deres offerenergi, misundelse, martyrenergi, jeg kan aldrig, som ikke kan holde ud at se det. Og jeg ved det, fordi jeg møder mennesker, der nogle gange har sagt til mig, jeg har simpelthen været nødt til at afmelde dig fra de sociale medier, for jeg bliver så trigget af alt det, du bare kaster dig ud i, som jeg ikke tør. Du minder mig for meget om alt det, jeg ikke tror, jeg nogensinde kan. Og det kan da godt være hårdt at få sådan en viden kastet i ansigtet. Det kan godt være hårdt at få at vide, at folk ikke kan holde ud og kigge på en. Så derfor skal vi jo bygge os selv op indeni. Det er ikke noget, hvor vi kan bygge et stillads op omkring vores sårbarhed. Vi kan ikke bygge et stillads op af følelser eller masker eller forsvar, som kan holde os i det. Vi er nødt til at bygge det op helt indenfra. Helt inde i hjertet. Inde i selvkærlighed. Inde i selvomsorg. Inde i at få ryddet op i vores egne traumer. Vores egen frygt for at blive afvist. Og det er også her, bevidstheden bliver vigtig. Fordi når vi har bevidstheden på, hvad det er, der sker, så er det noget helt andet at være i. Så er det nogle helt andre fortællinger omkring det her med at trigge andre, omkring det her med at blive afvist, omkring det her med at blive forladt. Fordi vi ser det for værende, det er netop, at du kommer til at ramme en skygge, at du kommer til at ramme et traume, at du kommer til at ramme et sår. Du kommer til at fungere som spejl for andre mennesker. Og om de ser deres egen storhed, når de kigger, om de ser deres egen magi, når de kigger på dig, om de ser deres egen potentialer, når de kigger på dig, og tænker, wow, hvor inspirerende, eller om de ser deres egen mangler, deres frygt, deres mindre værd, når de kigger på dig. Det er fuldstændig og aldeles ud af dine hænder. Men uanset hvad andre mennesker ser, når de kigger på dig, så stol på, at de har brug for den spejling. De har brug for det spejl. De har brug for, at du taler ægte og autentisk. De har brug for at blive konfronteret med de her ting i sig selv, hvad enten det er deres storhed eller deres mindre værd. Du vækker. Giver det mening? Jeg skal lige se, hvad I skriver her. Karina, du skriver, det var den vildeste session, knuden i maven er pist forsvundet. Var det fantastisk også, at det holder ved. Jeg bliver så glad. Annette skriver, i hvert fald genkendelse i ord som selvudslættende, og det med at have lov til at fylde. Ja. Karina, du har så ret. Det er den måde, jeg opererer på. Tydeligheden af de produkter og ydelser, jeg har, er der vist ingen, der er i tvivl om. Jeg opererer samtidig fra hjerte og sjæl. Har stadig noget at lære. Det er jeg også bevidst om. Fantastisk. Og vi har alle sammen altid noget at lære. Jeg har i den grad også noget at lære. Det her er jo en rejse. Vi er på en kontinuerlig rejse. Den slutter ikke. Vi ekspanderer altid, og hver gang vi ekspanderer, så bliver alle de her traumer, den her frygt, trigget. Mod, skriver Annette. Ja, mod. Jeg er glad for, at vi ses på Sæt Magien Fri, fordi det er blandt andet noget af det, vi har fokus på her. Det her med, hvordan kan jeg træne modet? For modet er jo som en muskel. Vi skal træne den. Vi skal lære at rumme frygten. Fordi når vi kan rumme den følelse, så behøver den ikke længere lukke os og slukke os og holde ordene inde. Så kan det godt komme ud, mens vi er bange.
Det er det, vi skal lære. Vi skal lære at være synlige, også selvom vi er bange for at være synlige. Vi skal lære at sige det, vi har på hjerte, også selvom vi er bange for, hvad det trigger ude i andre. Vi skal lære at holde rum for os selv. Vi skal lære at indtage det slag. Ikke på den her narcissistiske, dominerende måde, men på den her måde, hvor vi spreder vores lys i tillid til, at når jeg spreder mit lys, så tager jeg ikke pladsen fra nogen andre. Hvad er det for noget volapyk egentlig? Altså man kan jo ikke sige, at fordi jeg tænder den pære, så stjæler den lyset fra den der pære. På ingen måder. Der bliver bare lyser i rummet. Og det er det, vi gerne vil. Vi vil gerne tænde så meget lys som muligt lige nu. Det betyder, at vi har mange sjæle, der skal sættes mere fri. Det betyder, at vi har meget frygt, vi skal have ryddet op i og ryddet af vejen, så de her sjæle kan få lov at tale, kan få lov at handle mere frit i den her verden, igennem de her fantastiske mennesker, som er på den her planet lige nu. Det er det, jeg er her for. Det er det, jeg er her for at holde rum for. Det er for mod, og det er for alignment, for at vi kan udvide vores bevidsthed, operere mere i overensstemmelse med vores sjæl, fra vores sjæls potentiale. Ali skriver, også fra det, der ikke lykkes for mig, selvom jeg har forberedt mig. Det trigger mig at jeg bliver ked af det. Det er okay at blive ked af det, og det er okay at blive trigget. Når vi bliver trigget af andre mennesker, så er det jo typisk, fordi der netop er en kedattighed, eller en vrede, eller et sår, eller et traume, der kalder os derind. Og så er det, vi skal gøre, at mærke det. Vi skal mærke det, fordi det er det, det vil. Når vi mærker det fuldt og helt og holder rum for det kærligt, uden at blive vred på det, så kan det få lov til at give slip. Men meget mere om det på Sæt Magien Fri, Ali, så det er også godt, vi ses der. Så tager vi lige et spadestik mere der. Er der nogle spørgsmål? Er der nogle kommentarer? Hvad tager I med jer som det vigtigste fra den her session? Inden vi hopper over til anden halvleg, hvor jeg trækker en vinder af en 30-minutters business clairvoyance session. Som jo ikke bare er business clairvoyance, fordi det jeg gør er sådan en alkymistisk proces, hvor jeg mærker ind i, hvad er det, der er behov for her. Og så er det det, vi gør. Og nogle gange er det en klær. Nogle gange er det denne her, jeg ved ikke engang, hvordan jeg skal forklare, hvad det er, der foregår, men jeg lader mig guide til, hvordan det er, vi skal ind og heal, slippe, skabe mere plads, skabe mere tryghed, skabe mere frihed. Så det er sådan en alkymistisk proces, hvor vi rydder op i noget energi, hvor vi frisætter noget energi, hvor vi kalder energi hjem, hvor vi skaber plads, rydder ud. Jeg ved ikke altid, hvad der sker i de her sessioner, for her overgiver jeg mig fuldt og helt til min sjæl, og lader mig guide fuldstændig. Og noget af det, der har været så vildt for mig som akademiker, hvilket jeg jo oprindeligt er, jeg er uddannet psykolog til de af jer, der ikke kender mig, det har jo været det her med at slippe den del af mig selv helt fri, og kunne sige, det gør ikke noget, at det her ikke er en dokumenteret teknik. Det gør ikke noget, at det ikke er noget, jeg har læst om i en bog. Jeg stoler fuldt og helt på det, min sjæl bærer ind. Og jeg stoler så meget på det, at jeg sætter det i proces, og at jeg giver det til den her verden, og at jeg bruger det. Og det er simpelthen så fedt, og så fantastisk, og så magisk at se, hvor sindssyg en transformation, der kan ske på en halv time, når vi sætter os selv fri på den måde. Og det er fordi, jeg har fået øje på det, at jeg brænder så meget for, at alle de andre fantastiske mennesker, som sidder og bærer samme vilde power, potentialer, viden, visdom, kærlighed ind i jeres sjæle, også skal bruge det, også skal sætte det mere fri. Fordi når vi sætter det fri, og vi bruger det sammen med den viden, vi har fået, som det menneske, vi er i dag, så er det virkelig, det bedste, jeg kan beskrive, er en alkymistisk proces, vi sætter gang i. Og det er bare vildt at se, hvad vi kan. Alle skriver tak. Og Lisbeth skriver, sådan en dejlig og mega udfordrende rejse, men også skønt at blive mere og mere modig til at slippe kontrollen.
Det at nå dertil, at være klar til at give slip, føles pludselig så dejligt trygt, for vi ved jo, at alt er som det For vi ved jo, at alt det, som skal ske, vil komme til at ske. Præcis, Lisbeth. Og det er jo her, hvor vi udskifter kontrol og behovet for tryghed med tillid. Vi finder, i stedet for at vi i det gamle styresystem finder trygheden i at have kontrol, i at have styr på, i at have alting skrevet ned og deadlines og i kalenderen med det hele, styr på alle de ting herude, så har vi tilliden herinde til, at uanset hvad jeg står i, så står jeg i det af en grund. Så står jeg i det, fordi der er en gave til mig. Og min eneste opgave, det er at have tillid til det, og så er der begyndt at lede efter gaven, læringen og healingspotentialet. Når vi får vendt den rundt på den måde, og vi lærer os selv at gøre det automatisk, så er det så vildt, hvad vi åbner for. At det kan jeg slet ikke finde ord for. Karina skriver, jeg elsker det, du holder rum for. Havde lige brug for at blive mindet om andres misundelse. Det gør ondt. Ja, det kan godt gøre ondt. Men det er vigtigt, at du tør tale, vise, gøre alligevel. Fordi når vi bliver konfronteret med vores misundelse, og det gør vi jo alle sammen nogle gange, den kan også ramme mig nogle gange, når jeg ser nogen, der er længere end mig, eller nogen, der gør noget af det, jeg kan mærke. Det ligger lige next level klar til mig. Så kan jeg også blive ramt af en kortvarig misundelse. Og den er vigtig, for at vi kan få det der springbræt videre, og bruge den til, det er noget af det, der kalder på mig nu. Så derfor skal vi også turde trigge andres misundelse. Hvorvidt andre bruger deres misundelse konstruktivt eller negativt, destruktivt, det er ikke dit ansvar. Du skal bare være her og gøre det, du gør, så andre kan spejle sig i det. Ali, alt det, du fortæller, skal falde på plads og rummes. Tusind tak for i dag. Ja, selvfølgelig skal det det. Det skal altid falde på plads og rummes. Og falde ind. Og igen, husk nu, det her er min sandhed. Det her er min erfaring, det er min viden. Tag det, du kan bruge, og er der noget, der ikke matcher ind i dit system, så prøv at være nysgerrig på det, men også skal slippe på det. Du skal aldrig stole mere på, hvad jeg siger, end du stoler på dig selv. Vi er nået dertil, at vi skal have trukket en vinder. Skulle jeg ikke lige dø op og se på en business clairvoyance? Det gør simpelthen Lone Eidsen. Lone, dig kender jeg jo. Så det vil jeg glæde mig til. Det er også ved at være længe siden, vi to har snakket sammen. Jeg sender dig lige en besked, og så finder vi en tid til en 30 minutters session hos mig. Jeg kan mærke, at jeg egentlig ikke har lyst til at kalde det business clairvoyance. Jeg vil bare kalde det alkymistisk session. Og sidder du derude og tænker, yes, jeg vil gerne arbejde mere med Mette, og jeg vil gerne arbejde mere med det her med at sætte mig selv fri. Jeg vil gerne arbejde mere med mit mod, jeg vil gerne arbejde mere med selvkærlighed, jeg vil gerne arbejde mere med min power, jeg vil gerne arbejde mere med at skifte styresystem. Så er det altså i morgen, jeg starter Sæt magien fri. Og der er stadig rum til et par stykker mere, hvis der er nogen derude, der har lyst til at joine. Til de af jer, der er meldt til, hjertelig velkommen. Jeg glæder mig som en sindssyg til at åbne ballet. Og jeg har sendt en messengerbesked ud til jer alle sammen med link til Facebook-gruppen. Jeg kan se, at der stadigvæk er nogen, der mangler at hoppe ind i gruppen, så gør endelig det. Og til alle jer, der er hoppet ind i gruppen, få nu præsenteret jer. Få nu sagt hej til hinanden. I kan lige så godt starte med at komme ud af busken. Der er ikke noget med at sidde og gemme sig, inden I sætter magien fri. Sådan er det. Og det sidste, jeg vil sige er, hvis du gerne vil med i koppen til næste uges lodtrækning, så er det, du skal gøre, det er at dele et af mine opslag. Det kan være en af mine videoer, eller et af mine skriftlige opslag, inde på din egen side, og måske lige komme med et par kommentarer om, hvorfor du har lyst til at dele den. Hvad det lige er, den vækker i dig. Og så vil jeg ønske jer en fantastisk mandag og en fantastisk uge. Og vi ses igen på mandag herinde i By Soul. Kan I have det så dejligt?